Velkommen indenfor til endnu en omgangs automobil her på Kuffert Det her lørdagsformat, det er faktisk rigtig, rigtig fedt, for det er der, hvor jeg ligesom får mulighed for at tale direkte til jer. I sidste uge var der ikke nogen af jer, der skulle bede om den der forpulede julekop, så det er lige før jeg giver op og giver den væk. Har du en idé til en god konkurrence til, hvordan jeg kan slippe af med min julekopper, så skriv nede i kommentarfeltet. Nå, i denne her uge står den faktisk stort set kun på rene elbiler. Der er historien om øh, MG 4, men endnu i en ny basisudgave. Så er den billige elbil fra MG i altså endnu billigere. Så er der lidt Formel 1 nyt, så er der nyt fra Polestar, så er der nyt fra Opel. Astra, den elektriske Astra, nu er den her endelig, og vi får nogle flere data og tal på den. Og sidst, men ikke mindst, så kommer vi til at få nogle bagstrækkende Volvo'er igen. Yay! Volvo med bagstræk. Lige siden de i 1990'erne gik over til forholdstræk på... 850'eren, så har de sværet til den forholdstræk eller fjolstræk, men nu er de tilbage. Det vil sige, 900-serien var vel lige virkelig. Det venter vi med til den nyhed. Inden vi går ombord i nyhederne, skal jeg lige sige tak til Satina. Ja, ja, ja. For den her udsendelse er lavet i samarbejde med Satina. Og det her ur, det er rimelig interessant, fordi det her, det er Satinas nye DS-koncept. Det er stadigvæk et rigtigt ur, især med et rigtigt urværk inde bagved, der siger tik-tak, tik-tak. De har lavet ure i Schweiz siden 1888, men DS Plus det, øh, det, kan noget helt specielt. Og hvis vi lige hopper herover, så kan I det bedre se det. Der er lidt mere plads på bordet for, hvad det egentlig kan. Det her, det ur, jeg har på i videoen, og det er et ur af den nye DS Plus konceptserie. Og det, der er fedt ved det ur, det er, når du køber det, så får du det sådan en æske her. Og så har du faktisk rigtig mange forskellige uger i et. Lad mig lige demonstrere. Det her, det er når du føler dig dykker Og så prøv at se her. Voila! På små 20 sekunder har jeg lavet fra et til et fint fancy dressur. Og der er altså 180 forskellige variationsmuligheder med kasser og remme og forskellige urværker også. Det er det samme urværk, basisurværket, men forskellige farveversioner Oppe i hjørnet er der et link. Gå ind der. Det er konfiguratoren, så kan du selv lave dit DS Plus konceptur. Ret cool, ikke? Og lad os så komme i gang med denne uges automobilnyheder. Det her er MG4. Det er en elbil, jeg har ravet rimelig meget over her på kanalen. Fordi til 285.000 får man altså en rimelig Faktisk en meget komplet pakke med en rækkevidde på over 430 km WLTP med 204 hestekræfter, bagelstræk og alt sammen masser af udstyr, alt sammen pakket i en fin lille pakke til 285.000 kroner. Men nu har MG valgt at hæve barn ved at sænke prisen. Så det I ser på her, det er også en MG4, men det er den nye Nordic Edition, og den koster kun 249.000. Det er 35.000 kroner billigere end den først introduceret Luxury Edition. Og det lyder på papiret sindssygt godt, men efter at have krasset i tallene, vil jeg sige, mm, vær lidt varsom. For det første er batteriet mindre. Det betyder, at rækkevidden falder til 350 km WLTP. Det er der en del, der kan leve med, så den del af det er ikke så slemt. Motoren bliver også mindre, det vil sige, at den får lidt færre hestekræfter. Igen, 170 hestekræfter. Det vil de fleste altså også fint kunne leve med. Men der, hvor det begynder at knibe, det er på opladningen. For det er 51 kWh batteri, det kan lade med op til 117 kW DC, så tager det 40 minutter at lade fra 5 til 80 Hvis du lige krasser det i tal, så er det ikke særlig lang tid af den tid, at den lader med 117 kW. Så du har formodentlig en og så falder den ret meget. Hvis det så bare var det, der var problemet, nej. På hjemmeladning på AC-delen, lader den altså kun med 3,6 kW. Og her skal du lige stoppe en gang, for det betyder, at det tager Jamen, hvis den arbejder lavet med 3,6 kW, så tager det cirka en time at 3,6 kW på din bil. Og hvis din batteri er på 51 kWh, og du har kørt den helt tom, så tager det 15-16 timer at lade bilen fuldstændig op. Og det er mere, end hvad du lige har, når du står og putter din elbil til at lade natten over. Så, men der du kun køre 100 km om dagen, måske mindre, og du kan leve med, at du aldrig skal bruge den på langfart, og at den lader lader lidt langsomt hjemme, og det er fordi alle andre elbiler standard i dag er 11 kW på hjemmeladeren. Det er også det, som MG4 Luxury gør. så er det måske fint nok, men jeg synes, det er et dyrt køb. Jeg synes ikke, at den besparelse på de 36.000 eller 35.000 er det værd, når du får så jappet en hjemmeladning. Du får også lidt mindre udstyr, og der er mange gode grunde til, at du i virkeligheden, hvis du overvejer en MG4, så prøv lige at se, om ikke du kan finde de 35.000, fordi Luxury-udgaven giver så meget mere værdi for pengene. Og nogle gange kan det også blive for billigt. For der er som bekendt, og som jeg har sagt før, så er der no such thing as a free lunch. Nordic Edition, det er kun til den lille udvalgte skare, vil jeg sige, som ikke kører særlig meget i deres elbil. Så gik det ikke længere for Ferrari's Formel teamchef, Mattia Binotto. Schweiz italieneren han forlod Ferrari i ugen, der er gået op til, og selvom det lignede lidt, at han sagde op selv, så peger de fleste Formel 1, hvad hedder det, analytikere og kommentatorer på, at det var i virkeligheden den elegante måde at undgå en fyreseddel efter 28 år hos Ferrari. Det har ikke været særlig imponerende. Han var med til at konstruere den motor, som gjorde, at Ferrari klarede det rigtig godt for nogle år siden, men så var der noget med, at den motor var konkurrenterne ikke videre imponeret over, i forhold til, at de mente simpelthen, at der var snyd involveret, men indgik et forlig, som var hemmeligt, fordi hey, i sportsverdens øverste galæder, om det er FIFA eller 4 eller hvor det er, så er det altid lidt meget hemmelighedskrammeri. Og lige siden har Ferrari ikke imponeret synderligt. Det blev dog i 2022-sæsonen til en anden plads. Men når man så på de første 3-4 løb, hvor fantastisk Ferrari faktisk klarede sig, så gik det bare progressively downhill from there. Og det betød, at de gik ud af sæsonen som nummer 2 i vm konstruktørmesterskabet, hvilket egentlig er okay taget betragtning af, hvordan de har slået med det de seneste par år, men altså ikke godt nok til, at han kunne overleve på posten som chef for Ferrari's Formel 1-hold. Så Ferrari er i markedet for en ny teamchef. Jeg vil sige, at han har truffet nogle mærkværdige beslutninger rent uh, taktisk underløbende igennem sæsonen, og da jeg var nede på Monza, du kan se videoen hernede under, sammen med min ældste søn og se Formel 1, der hver gang, at han kom på storskærmen, så buede de italienske Ferrari-fans. Så han var en særdeles upopulær mand. Til sidst, så det var nok meget godt læst skriften på væggen, at han moonwalkede stille og roligt ud af lokalet. Så nu kommer der en ny chef, og så kan vi da håbe på, at 20... 23 sæsonen bliver sæsonen, hvor Ferrari virkelig kan udfordre Red Bull, og hvor Mercedes måske også forhåbentlig kan udfordre Red Bull, så vi får sådan et, et godt gammeldags three-horse race. Nu skal jeg nok være med at snakke engelsk. Et, et, Formel 1-mesterskab, der skal udkæmpes mellem tre stort set jævnbyrdige Formel 1-hold. Så har Polestar rundet en lille milesten her i Danmark. De har nu solgt og udleveret elbil nummer 2000, siden de kom for et andet år siden. Og det er faktisk rigtig, rigtig fornuftigt gået, fordi de kom ud af ingenting. Okay, lad os være ærlige. Polestar har fået en skedin hestesko af deres, øh, deres moder, søsters selskab. Volvo, som sammen med Geely ejer Polestar. Og det har selvfølgelig hjulpet dem godt på vej. Og ud over deres space i København, så ligger de fleste af deres udstillingslokaler også i forbindelse med volvo forhandler. Men Polestar 2 er altså en bil, som har taget danskerne rimelig meget med storm. Og den kommer jo i øvrigt nu i den nye BST Edition 270. En særudgave, hvor der kun er bygget 270 eksemplarer af denne her Polestar Øh, BST. Og øhm, den har jeg været i Spanien og køre på Ascai racerbanen nede i Spanien. Og hvor du gerne se den video, så tjek linket herunder. Det var en sindssyg involverende udgave af Polestar 2. Og Joachim, okay, der var med til at udvikle bilen, kørte mig lige ind, også en runde på banen, hvor han lige fortalte lidt mere om, hvorfor Polestar laver en performance elbil. For handler elbiler egentlig ikke bare om at redde miljøet? Jo, men det må godt være sjovt, mens man gør det ifølge Polestar. Men klik linket nede i brødteksten hernede under, der finder du linket til min test af Polestar 2 BST Edition 270 på Askari Race Resort i Sydspanien. Og når vi er ved de svenske elbiler, så synes jeg lige, at vi skal kaste et blik på næste års udgave, Model Year 2024, det er den, de begynder at bygge i foråret, 2023's Volvo, af Volvo C40 og Volvo XC40. For lo and behold, der er spændende sager undervejs i det svenske. For endeligt, endeligt for Volvos mindste elbil, kombinationen af stort batteri og lille elmotor. For indtil videre har det været således, at hvis du købte en Volvo C40 eller en XC40 med det lille batteri, den lille elmotor, så kunne du kun få den med det lille batteri. Men hvis nu du vil have den med stort batteri, det vil sige lang rækkevidde og lille elmotor, fordi du har ikke brug for en elbil med over 400 hk, så var der altså ikke nogen mulighed for at få det til at lykkes. Men fra Model 2024, så kan du få Volvo C40 og XC40, både med 73 kWh batteri og et 82 kWh batteri. Men det er ikke det eneste, der er sket. Der er også justeret på hestekraftsantallene, så den lille udgave har nu 238 hestekræfter, og den mellemstore udgave har 252 hestekræfter, og den firehjulstrukne med det store batteri har 408 hestekræfter. Men det er stadigvæk ikke det eneste, der er sket, for det der også er sket er, at nu får de Baghjulstræk de små modeller. Indtil videre har de trukket på forpoterne, men nu får udgaven med lille motor, altså baghjulstræk i stedet for. Så, øhm, så baghjulstræk er tilbage hos Volvo. Noget som de ellers vinkede farvel til, da 900-serien kørte pension en gang i starten af dette og 1000. tror jeg faktisk de sidste udgaver hed, nok s 90 Nu bliver jeg faktisk i tvivl. Men den sidste Volvo i hvert fald var 900-serien, og den trillede på pension så trillede de bagstrukne Volvos motion. Men nu får Volvos mindste elbiler altså bagstræk. Det bliver super fedt, så glæd jeg til, at jeg får fingrene i at teste af den til næste år, men der er stadigvæk nogle Model 23 tilbage, og du kan i om man nu side to, se min test af en forholdstrukken Volvo C40, hvor jeg brokker mig over, at man ikke kan få dem med stort batteri. Så den brok er nu adresseret allerede inden jeg fik brokken ud på internettet. Det er sådan nærmest en form for Minority Report nyhedstjeneste, vi kører her på kuffert og kørehandsker. Prøv lige at se den her bil. Det er en kæmpe nyhed. Og så er det godt, at du sidder og tænker, hmm, Henrik, den ligner rimelig meget en Opel Astra, som vi kender den. Ja, og det er det, Stellantis gør. For både hos øhm, Citroën og hos Peugeot og hos Opel, der har man elbiler benzinbiler, dieselbiler, hybridbiler, plug in hybrider alle pakket i det samme karosseri. Så det du ser her, det er en Opel Astra, men det er den nye elektriske Opel Astra. Fuld elektrisk, ikke plug in -hybrid. Fuld 100% elektrisk Opel Astra. Den har batteri på 54 kWh. Den lader med 11 kW hjemme, 100 kW DC lynladning. Den får ifølge Opel en rækkevidde på omkring 416 kilometer. Og det er imponerende på så relativt lille et batteri. For lad os bare være ærlig, 54 kWh, det er småt langt. De fleste af ja. den Volvo, jeg lige snakker om, den havde 82 kWh. Men Opel og har gjort virkelig meget for at effektivisere den elektriske drivlinje, således at det skulle lade sig gøre at hive så meget rækkevidde ud af så relativt beskedent et batteri. De 416 km rækkevidde er dog ifølge Opels egne udregninger. De regner med, at den få et forbrug på omkring 14,9 altså ca. 15 kWh per 100 km i forhold til WLTP-målemetoden, som jo er den, vi alle sammen bruger. Så hvis vi siger, at den bruger 15 kWh per 100 km, så bruger den 30 kWh på at køre 200 km, så bruger den 45 kWh på at køre 300 km. Batteriet er på 54, men effektivt er det 48 eller 49 kWh netto, du kan bruge. Så hvis den bil skal bruge 45 kWh på at køre 300 km, så kører den ikke de sidste 116 på 4 kWh. Så når den lander, forvent ikke en elbil med en realistisk rækkevidde på meget mere end 300 km. Men det skal ikke tage glæden fra, at den kommer. Elmotoren blev øvet på 153 hestekræfter. Topfarten blev 170 km i timen, og det er Opel lidt stolt over, for langt de fleste elbilsproducenter begrænser deres biler til enten 150 eller 160. Så du får stadigvæk en bil, der på autobanen vil kunne vinke, mens du som passerer en ID3, som ikke kan køre 170 km i timen på toppen på autobanen. Men altså, ny Opel Astra ligner sig selv på en prik, men nu elektrisk. Vi kender ikke de danske priser endnu, og lanceringstidspunktet på det danske marked svæver også sådan lidt i luften. Men forvent en prissætning, eller det gør jeg, lige i omegnen, eller lidt lavere end Renault Megane, fordi batteriet er lidt mindre, så den skal, ikke, den skal ligge et sted mellem 300.000 og 350.000, hvis den skal gøre sig nogle rigtig alvorlige forhåbninger om at erobre markedsandel i Danmark, der kommer til at slå buler i den virkelighed, vi alle sammen render rundt og lever i. Det var alt fra denne uges automobilnyheder. Tak til Satina for at være sponsor på det her afsnit. Og så tager jeg i øvrigt til Sydafrika lige om lidt. Så i næste uge skal du følge med på Instagram, på TikTok, på Facebook. Øhm, fordi du kan komme til at se nogle sjove ting og noget fra. Så kører du motorcykel, der vil være nogle optagelser derfra. Og så skal jeg ned og køre den nye Volkswagen Amarok. Og der kommer formodentlig en live video dernede fra. Det bliver nok den 6. december, om alt går vel. Øh, pointen er bare, følg Kuffert Kørhandsker om på de andre sociale medier. Så får du hele tiden nyt om, hvad der foregår, mens det foregår, ikke en uge eller to efter, når videoen kommer. Ellers så er der spændende testvideoer på vej. Der er blandt andet en Volkswagen ID Bus Cargo, hvor vi har lidt julegave -idéer. Så er der også en Citroën C5, Aircross på vej, og har du ikke allerede fået set videoerne, der var den der poster, øh, men der var også en video om den nye Kia Niro EV, som er rigtig interessant, men kun har én stor fejl. Men den kan du også se, den, var på, den kom på nettet i forårs, i torsdags, men øh, tjek linket hernede under, så, så har du adgang til alle de seneste videoer her på Kuffert og YouTube-kanal. Og sidst men ikke mindst, i morgen, der kommer min liste over de 10 biler, der har gjort det muligt, at 2022 blev året, hvor jeg som oktanørn bare må sige, overvej en ny bil, så køb en elbil. Og der er 10 biler på min liste, og de 10 biler har bragt os frem til den situation, hvor jeg som overbevist bilentusiast og benzinnørd må kapitulere og sige for 8 ud af 10 danskere, der er en elbil altså det rette valg. Anyways, tusind tak fordi I så med. Tusind tak til Tina. Vi ses ved i næste uge.